God Jeg kommer fra salgspiloterne, og jeg hedder Tony Eval. Klausen. Og den her videoblog har vi valgt at kalde Hjælp kunden til at se ud over prisen med undertitlen og alle andre forhindringer for et køb. Og øh, videobloggen er designet på den måde, at du nu får en metode, hvor du hjælper kunden til at se ud over prisen eller noget som helst andet, de synes, der er vigtigt. Når de får den her fuldstændig fokusering på én ting, og de kun bedømmer dit produkt ud fra én ting i forhold til en anden ting. Det kan være pris, det kan være farve, det kan være størrelse, det kan være hvad som helst. Så det vil jeg hjælpe dig til. For at du bedre forstår det, så bliver du nødt til at blive kendt med en mental bias, der hedder fokusillusionen. Og fokusillusionen, det er øh, simpelthen tilbøjelighed, menneskets hjerne har til at vægte et aspekt af noget for højt, og dermed blive upræcis i at forudsige et resultat. Eller sagt på en anden måde, når du sammenligner ting, så fokuserer du ofte på en lille håndfug af relevante detaljer ud fra en stor mængde af detaljer. Og den her store mængde af detaljer kan faktisk være mere vigtig overordnet set end den lille ting, du fokuserer på. Men hjernen er lavet på en måde, så kunden er ubevidst om, at kunden fokuserer naturligt og automatisk og ureflekteret mere på, hvad kunden forstår, end på, hvad der reelt er vigtigt. Og det kan du også. Du fokuserer altså mere på, hvad du forstår, end på, hvad der reelt er vigtigt. Med mindre du er bevidst, og med mindre du er opmærksom. Og metoden, du nu bliver lært lige om lidt, det er metoden, hvordan vi gør kunden opmærksom og bevidst. Det er aldrig en garanti for, at det virker, men det er en garanti for, at vi hjælper kunden til at se ud over prisen, eller til at se ud over den forhindring, de måtte opleve. Først skal jeg drille din hjerne lille smule, så skal jeg spørge dig, hvilken af de to, eller de to blå cirkler er de lige store? Er der en, der er større end den anden? Ja, altså, umiddelbart vil man tænke, at den til højre er større end den til venstre. Men hvis du er bekendt med illusionen her, så vil du også vide, at det er den i virkeligheden ikke. De er præcis lige store. Det, der gør, at de opleves, som om at den ene er større end den anden, det er den omkreds, de har. Altså referencen, de røde store cirkler til venstre, og de små røde cirkler til højre. Så på nuværende tidspunkt, så ved du allerede, at de er lige store, for det har du allerede set. Men nu hvor jeg har lavet dem omkranset, de her cirkler igen, så er der igen en illusion om, at den til højre er større end den til venstre. Men det er de ikke. Og det er fokus situation Det er, at når vi fokuserer på én ting, jamen så, så får vi det ikke set, det er den reference. Så vi skal lave en reference. Fordi intet er så vigtigt, som du tænker, imens du tænker på det. Og det samme gælder selvfølgelig med kunden. Så lad os nu forestille sig, det er prisfokus, kunden har. Kunden har altså et prisfokus. Kunden sammenligner din pris med prisen på et lignende produkt. Altså dit produkt til venstre, det er et rødt æble til 100, og produkter til højre, det er en pære til 90. De er altså sammenlignelige, de begge to frygter, men den ene er billigere end den anden. Og kunden siger, jamen hvorfor skulle jeg købe dit æble, når jeg kan få en pære til 90, og dit æble koster 100. Kundens fokus er på prisen. Men det vi også ved, det er, at lav pris aldrig er alene af årsagen til et køb. Faktisk så er pris bare langt lettere og umiddelbart at forholde sig til end noget som helst andet. Og derfor bruger kunden typisk en pris til at navigere i sin beslutning og til at beskytte sig mod tab. Se. Det kan jo være pris, det kan være farve, det kan være udformning, det kan være design, det kan være, hvad det end måtte være. Nu bruger vi bare pris, fordi det er den oftest opstående forhindring, hvor kunden siger, hvorfor skal jeg købe en dyrere produkt af dig, end et sammenligneligt produkt. Og så kan det godt være, at du godt ved, jamen det, det kan ikke sammenlignes, fordi jeg har et æble, og du sammenligner med et pære. De to ting kan ikke sammenlignes, men det kan godt være lidt en ørkenvandring at gå i. Så det første, du skal stille bekendtskab med, det er den her mentale bias, der hedder... Den anden ting, du skal stift bekendskab med, og så skal jeg nok give dig metoden, det hedder tabsavation. Det gør det, at vi mennesker, vi oplever tab som halvanden til fire gange mere smertefuldt end samme mængde som gevinst. Vi oplever altså, at tab gør mere ondt end gevinst gør. Eller sagt på en anden måde, du hader at tabe mere, end du elsker at vinde. Du oplever altså en større smerte ved at miste 1000 kroner, end du typisk vil opleve glæde ved at få. 1000 kroner. Og derfor så har kunder tendens til at navigere i at undgå et tab. Og derfor har de ofte også fokus på prisen, eller på et eller andet detalje, eller et eller andet, andet detalje, som i virkeligheden ikke forklarer hele historien, men kun en lille bitte del af historien. Og det du skal gøre, det er, at du skal hjælpe kunden til at se ud over prisen, altså fokus situationen, og vælge på et oplyst grundlag. Og det betyder, at vi skal flytte referencen fra totalpris, det var det, der er fokus, lidt ligesom med de her blå cirkler, jeg viste dig før, til prisforskellen og hele produktet. Og igen, erstat pris med design eller farve, eller hvad ved jeg. Så det kalder jeg prisreferencemetoden. Altså, jeg har et æble til 100 og en pære til 90, og kunden siger, hvorfor skulle jeg købe de? Din er jo dyrere end den her. Og så stiller du følgende spørgsmål. Det er hele metoden, jeg giver dig nu. Du stiller følgende spørgsmål. Hvis de kostede det samme, hvad vil du så vælge? Altså hvis mit produkt kostede det samme som det andet produkt du sammenligner med som er sammenligneligt men langt fra fyldestgørende, hvad vil du så vælge? Og nu kommer vi til en korsvej, fordi hvis kunden svarer, jamen ja, en hvilken som helst det er fuldstændig lige meget. Jeg vil, vælge, det er lige meget så. Hvis de koster samme, så er det lige meget, hvad jeg vil vælge. Så bliver du nødt til at give slip og sige, godt, jamen så skal du vælge den billigste. Hvis det, hvis det var lige meget, hvis de koster det samme, og du så vil vælge den ene fra den anden, det var fuldstændig ligegyldigt, så skal du vælge den billigste. Og dermed ikke dit produkt. Der kan du godt få en følelse af tab. Det kan du sikkert godt mærke nu. Du får den her følelse af, at du tabte et muligt salg. Men det gør du ikke, fordi dit produkt koster jo 100. Og det andet produkt, som kunden sammenligner med, koster 90. Men det er ikke det samme produkt. Og hvis så, så, hvis de siger et hvilket som helst, så siger du bare, jamen så vælger den der billigste, og så ophør med at lave salgsindsatsen, ophør med at forsøge at overbevise dem. Bare kan slippe at sige, altid at tage den billigste. Du kan ikke hjælpe dem. De er uden for prispædagogisk rækkevidde, om du vil. Men svarer kunden noget andet? Svar kunden, jamen så vil jeg vælge dit produkt. Altså svarer kunden, jamen hvis de koster det samme, så vil jeg vælge dit produkt. Så stiller du det næste spørgsmål. Hvorfor vil du vælge mit produkt? Og det er her, du læner dig tilbage stille og roligt, og så vender du på, at kunden fortæller dig, hvorfor ville kunden vælge dit æble, hvis det var sådan, at æblet og pæret kostede det samme. Og det kunne jo så i det her tilfælde være et svar, det er, at det er fordi, det er et æble. Ja, siger du så. Du begynder ikke at sige, at det er også et godt valg, og det er også et dejligt æble. Du tiger stille. Du læner dig bare til, ja, er der andre ting? Jamen, det er også rødt. Det, så, det, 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 så hvis det koster det samme, vil jeg vælge det, fordi det er et æble og rødt, og jeg vil også vælge det, fordi det er rundt. Så nu har kunden altså selv argumenteret for, hvorfor de ville vælge, kunden ville vælge dit produkt, hvis prisen var den samme. Så går du opmærksom på, at prisforskellen imellem dit produkt og pæren, altså dit æble og den pære til 90 kroner, er 10. Det næste du gør, så siger okay, prisforskellen på de to produkter er 10. Og så gentager du kundens egen argumentation. Du siger simpelthen bare, at det er sagde. sag. Du sagde, at hvis de kostede det samme, så vil du vælge mit produkt, fordi det er et æble, fordi det er rødt, og fordi det er rundt. Er det korrekt? Ja, siger kunden så. Det er korrekt. Hvis du har hørt ordentligt efter, så kan du også kun være korrekt, fordi alt andet lige skulle du bare høre efter, hvad kunden siger, så gentager det kunden sag. Og nu kommer det næste spørgsmål så. Så spørger du, er det ti værd? Og nu er det så, at du har hjulpet kunden til at vurdere pris og produkt i forhold til hinanden. Eller design, eller farve, eller hvad det måtte være. Så det her, den her metode er på ingen måde en garanti for, at de vælger æblet. Det, det er der overhovedet ikke. Det, det er en garanti for. Det er, at du får sikkerhed for, at du har hjulpet kunden til at se mere på produktet for et oplyse grundlag. Fordi nu kan kunden så vurdere, jamen vil jeg give 10 kroner mere, eller 10 enheder mere for et æble, der er rødt og rundt, som jeg jo selv lige sagde før, er det det værd for mig, eller er det ikke? Så du kan stadigvæk risikere, at kunden siger nej. Du kan også risikere, at kunden siger ja. Men det, der er vores mål i salgsplanen, er jo aldrig at få et ja eller få et nej. Det, der er vores mål i salgsplanen, det er at få kunden til at hjælpe kunden til at tage et valg. Og det er det, vi gør med prisreferencemetoden. Vi hjælper kunden til at tage et valg, fordi vi flytter den mentale reference og fokus. Nu er der jo så nogle af mine gode kollegaer ude i salgsvirkelighed, der er i den situation, at de sælger et produkt, der er direkte sammenligneligt. Så man har fuldstændig samme æble, men det ene æble koster 90 kroner, og det andet æble koster 100 kroner. Og der kan være mange forskellige årsager til, at man har de fuldstændig samme produkter fra de fuldstændig samme leverandører og fuldstændig samme fabrik, men man har forskellige priser. Hvad gør man der? Ja, der gør du præcis det samme. Du siger præcis det samme. Du siger, hvis de kostede det samme, hvad vil du så vælge? Og hvis kunden så siger, jamen, en hvilken som helst, så går du tilbage til, jamen, så, skal du, så skal du tage det æble til 90 kroner. Men hvis kunden siger, det vil nogle kunder, kunder sige, de vil sige, jamen, så vil jeg vælge dit, hvis det koster det samme. Så spørger du, hvorfor? Og så er vi tilbage til, hvorfor vælger jeg mit produkt? Og kundens svar kunne jo så være noget andet den her gang, fordi det kan jo ikke være, at det er rundt, og det er et æble osv., og, og det er rødt, fordi det er det jo. Så kunne kundens svar være, hvad det faktisk også er en gang imellem, nemlig, jamen det er fordi, at du er sælgeren, eller det er fordi, at du er god til levering, eller det er fordi, at du giver mig rådgivning i, hvordan jeg forholder mig til de her æbler. Jeg kan ikke sige, at jeg, kan ikke, fordi jeg kan ikke love dig at det her kunden svar, men hvis kunden siger, at jeg vil vælge dit produkt, så vil de komme med et eller andet svar på, hvorfor de vil vælge dit produkt, når det er to fuldstændig 100% identiske produkter. Og så gentager du ligesom før. Nå, okay, det er så fordi, det er sælgeren og leveringen og rådgivningen, Er det rigtigt? Ja, det er det. Og så spørger du igen, er det 10 værd? Igen, det er på ingen måde en garanti for at kunden vælger dit produkt til. Det underviser heller ikke i salgspiloter. Vi underviser udelukkende i at hjælpe kunden til at tage et valg. Men det hjælper kunden til at få et overblik over, hvad er der andet her end bare prisen, der er vigtig. Og det er der stort set altid. Men kunden ved ikke, at intet er lige så vigtigt, som du tænker, mens du tænker på det. Og det, det er det hele point i det her. Fokusillusionen, det kan være pris, det kan være teknisk, det kan være leveringstid, social eller alle mulige andre ting, som kunden har en overdreven fokus på, men som i helheden kun er én vigtig ting imellem mange. Så metodespørgsmålet, som du her har fået, og det er bare det, du skal huske. Du skal sådan set bare huske at stille spørgsmålet. Hvis det var det samme, hvad ville du så vælge? Hvis kunden siger, så vil jeg vælge hvad som helst, så er det lige meget, hvad jeg vælger så skal du bare give slip til så skal du vælge det andet. Lad være med at forsøge at overbevise kunden om noget som helst andet. Hvis kunden ikke er mere uden for pædagogisk rækkevidde på det område, så siger du bare, fint. Men hvis kunden siger, så vil jeg vælge dit, så spørger du, hvorfor. Og dermed så hjælper du kunden, uanset hvad kunden svarer, til bedre at opdage, om der er andre vigtige ting, end det kunden først havde fokus på. Fordi intet er lige så vigtigt, som kunden tænker, imens kunden tænker på det. Og nu har du fået et værktøj til at hjælpe kunden til bedre at se på hele produktet i alle dens facetter ved at stille det her metodespørgsmål, prisreferencen eller designreferencen, eller hvad det måtte være for en reference at sige, jamen hvis de kostede det samme, eller hvis de havde samme farve, eller de havde samme design, hvad vil du så vælge? Og lad være med at føle tab, hvis de så vælger det andet og siger, jamen det kunne være hvad som helst. så bare slip på det. Du skal aldrig overbevise, du skal aldrig overtale, du skal hjælpe kunden til at tage et valg, det er kunden nu taget god fornøjelse ude i salgets og referencernes virkelighed. det,